Har døden taget noget fra dig, så giv det tilbage. Giv det tilbage, som du fik af den døde. Da den døde var levende, da den døde var dit hjerte. Giv det tilbage til en rose, et kontinent, en vinterdag, en dreng, der ser dig an fra hættens mørke. Har døden taget noget fra dig, så giv det tilbage. Giv det tilbage, som du fik af den døde, da I stod i regnen, i sneen, i solen, og den døde var levende og vendte sit ansigt mod dig, som ville han spørge om noget, du ikke mere husker, og han havde også glemt det, og det er en evighed siden nu.